Kenneth, det bliver en rigtig svær kamp i dag. Hvorfor? Hvorfor bliver det så svært derude? Det er ikke på grund af modstanderen. Det er på grund af os selv. Vi starter jo som lyn og torden og dominerer det første kvarter og kommer foran 1-0. Og har en eller anden fornemmelse af, at det kan godt komme til at gå ind på Roskilde i dag, men så spiller vi for langsomt, og vi spiller for uvarieret. Vi spiller for hektisk og mister for mange bolde, og så bliver de farlige på kontra, det vidste vi jo godt. Og vi investerer ikke nok i tilbageløb og i nærkampen. I får Pallesen, derudover får I Pallesen smidt ud efter sådan 55 minutter, men får reduceret til 2-2 med 10 mand. Hvad er det så for, ja, de scorer så i overtiden, hvad er det så for en følelse, man står med her bagefter? Jamen, det er sådan en følelse af, at vi har svigtet os selv. Altså, det er en kamp, vi skal vinde den her, uden tvivl. Også som forløber. Også da vi er 10 mand, der har man en fornemmelse af, at vi stadigvæk jagter det tredje mål og afgørende mål. Og jamen, så er det selvfølgelig en fin afslutning for dem, men altså, det er alt det op til. Det er alt det løbet af de 90 minutter, som gør, at vi kan stå her med 0 point. Ej, det handler i hvert fald ikke om at glemme det her. Det handler om at lære tingene. Og vi er simpelthen forsvingende i øjeblikket. Vi går rundt og er tilfredse med det, vi gjorde oppe i Viborg. Vi stod sammen og så videre efter en magerkamp op i Jørgen. Og endnu en magerkamp i dag. Kan man sige, i perioder, i 30 minutter, der sælger vi os selv, og det er ikke godt nok.